God dag og velkommen til Deadline. Nye tal fra Norge viser, at volden og utrygheden blandt prostituerede vokser, hvis man gør det kriminelt at købe sex. Men de to danske regeringspartier, Socialdemokraterne og SF, vil stadig gøre det ulovligt at gå til en prostitueret. Formålet med at kriminalisere sexkøb i Norge var at forbedre de prostitueredes levevilkår og mindske antallet af sexarbejdere, skriver Information. Men nu viser en norsk rapport, at der efter forbuddet er sket en stigning i antallet af voldstilfælde mod de prostituerede. Samtidig viser rapporten også, at der ikke er blevet færre af dem, og at flere prostituerede holder sig væk fra social- og hjælpecentre, fordi de er bange for myndighederne. Det er meget risikabelt at kriminalisere køb af sex, simpelthen fordi man dels risikerer at udstøde de kvinder, der arbejder på gaden, mere end de er i forvejen, og så fordi man i høj grad umyndiggør de kvinder ved ikke at inddrage dem i løsningen. Herhjemme ønsker Socialdemokraterne sammen med SF og Enhedslisten at kriminalisere købesex, men det hjælper ikke de prostituerede. Det er snarere et udtryk for signalpolitik, mener forskeren. Vi er gået fra, kan man sige, at ville løse nogle konkrete sociale problemer til at ville sende nogle signaler til befolkningen om, hvad der er rigtigt og forkert. Og så velkommen til dig, Trine Bramsen. Tusind tak, fordi du er her. Du er folketingsmedlem for Socialdemokraterne og rigtig godt inde i den her sag. Du er også stor tilhænger af at kriminalisere sexkunder. Nu ved vi så fra Norge i rapporten her, som vi lige hørte om, at en kriminalisering vil få volden blandt de prostituerede til at stige. Hvad mener du om det? Ja, man kan sige, der er en grund til, at vi ikke bare allerede har gennemført en kriminalisering af sexkøbere i Danmark. Det er fordi, vi gerne vil have mere viden, inden at vi foretager en lovændring. Så lige nu har vi i gang sat et arbejde, der kigger på alle perspektiver i det her, inden vi træffer beslutning om, hvad vi gør. Men en ting er helt sikkert i regeringen, og det er, at vi vil gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at bekæmpe prostitution. Fordi det er et meget stort problem for de kvinder, der ender i prostitution. Mm. Det er forbundet med store sociale problemer. Men nu viser det sig jo altså fra Norge, som vi lige hørte, at deres levevilkår bliver stærkt forringet, hvis man kriminaliserer sexkøb. Kunne man så ikke på grundlag af de her meget grundige undersøgelser fra Oslo sige, vi dropper det her projekt, vi må finde en anden vej? Altså nu kan jeg sige, at nu er der 123 kvinder, der er medvirket i den her undersøgelse. Og det er 123 kvinder, der lever af prostitution. Og jeg mener jo ikke, at man bare kan se det fra de 123 kvinders perspektiv og udelukkende til deres udtalelser for gode varer. Så vil jeg lige vise dig, hvad forskeren, som vi lige hørte her fra Roskilde Universitet, Christian Grusgren, han sagde om lige præcis kvaliteten af den her undersøgelse. Prøv at høre her. Altså, den her undersøgelse bygger på det største antal af gadeprostituerede, jeg endnu har set i en nordisk sammenhæng. Den burde mane til besindighed i forhold til, hvilke tiltag man vælger. Fordi der er næppe nogen, der er interesseret i at gøre de eksisterende prostituerede mere udsat, end de er i forvejen. Det er jo ret entydigt signal, men du mener altså, at et budskab fra 123 prostituerede i Oslo, det skal man ikke bruge til særlig meget? Jeg mener, det skal være en del af det udviklingsarbejde, som vi har lige nu. Ja. Men man kan ikke kun bygge sin politik på det. Vi bliver også nødt til at kigge på den del, der ikke ender i prostitution, og dem, der kommer ud af prostitution. For det er særligt den gruppe, der kommer ud af prostitution, der har nogle meget klare holdninger til, at det her med at fjerne kundegrundlaget, det er afgørende. Nu ved jeg godt, at som du lige sagde, så har I jo et udredningsarbejde blandt embedsmændene i gang. Men hvis det stod til dig nu, hvad skulle så være det centrale element i et forbud mod sexkøb? Jamen jeg mener ikke, at et kriminalisering af sexkøbere, det kan stå alene. Vi bliver også nødt til at fokusere på en lang række sociale initiativer. Det er egentlig hele tiden ment. Men jeg mener også, at man bliver nødt til at kigge på, hvordan man fjerner kundegrundlaget. Og det gør man ved at kriminalisere sexkøb. Men netop det med, at I vil have sociale tiltag oven i forbuddet, altså hjælp til de prostituerede. Her kan vi læse, at der er færre af de prostituerede, der opsøger den hjælp, der er til rådighed. Mm. Altså igen et argument imod den proces, I har sat i gang. Men det er jo netop derfor, vi ikke bare gennemfører den norske model eller den svenske model, men vi laver en dansk model, sådan så vi lærer af de erfaringer, man har haft i Norge,
Og de erfaringer, man har gjort. Men hvad skulle den centrale forskel på en dansk og en norsk model være? Jamen, det er jo derfor, vi har nedsat en ekspertgruppe, der kigger på, hvad kan vi gøre i en dansk model, sådan så vi undgår øget vold og et øget sort marked, at det, den her prostitution, den bare bliver gemt væk. Men vi bliver altså også nødt til at erkende, at der er meget store problemer forbundet med prostitution, også i dag. Og der er også en meget stor grad af vold blandt prostitueret i dag. Det oplever de også. Og vi har en lang række handlede kvinder, og det skal vi have gjort noget ved. Trine Bramsen, tusind tak, fordi du kom.